virkelig hyggeligt. Vi vil rigtig gerne blive velkommen til Las Vegas. Vi er rigtig glade for, at du gider komme. Vi er faktisk glade for hele det her forløb, vi sådan er en del af. Og vi vil overlade ordet til dig. Jo, men tak for, at jeg får komme. Mit navn er Lasse. Jeg spiller i Randers, som jeg er sikker på, at mange af jer kender. Så jeg håber, I har mange spørgsmål til mig. Lasse Berg Jonsen, du har netop været på besøg her på Blikkerskolen i Spændrup. Hvordan har det været? Der har været en god oplevelse, både for mig og forhåbentligvis dem også. Som jeg sa, masse gode spørsmål, og man vet jo ikke hva man blir stilt, men de lurer på alt fra kost til hvordan det går i Randers, og det er fett at de er så engasjerte, synes jeg. Er de kampe du kan huske, hvilken kamp er så din yndlings? Fra jeg har vært i Randers, så tror jeg pokalfinalen, hvor vi vant 4-0 mot Sønderjyske, det var en fett kamp. Spiser du muslim eller skæring, og hva spiser du? Hvad tror du? Det ved jeg ikke. Nej, selvfølgelig kan jeg også tage en soda box eller Pepsi Max. Men jeg gør det måske efter kamp, i stedet for at gøre det inden kamp. Så min krop er klar til at træne og spille kamp hver dag. Det er vigtigt for mig. Så må jeg også passe på det. Men jeg tror alle mennesker har måske en dag om ugen eller nogle dage i ny og ned, at man må hygge sig lidt ekstra. David, I har fået besøg af Lasse Berg Jonsen her på Blikkerskolen i dag. Altså, hvordan synes du egentlig, det har været? Jamen, det har været rigtig fedt. Ja, og det har været fedt at stille ham nogle spørgsmål, synes jeg i hvert fald. Jeg synes, det har været mega fedt, fordi at jeg er en af de piger, som der godt kan lide fodbold, som der så også ser mange af deres kampe, så jeg synes, det var rigtig fedt. Vi har det der mål om sundhed og sådan noget, så vi kan stille ham nogle spørgsmål om, hvad han fx spiser, og hvor meget motion han dyrker og sådan noget. Hvordan har det så været at høre om de ting fra en professionel fodboldspiller? Det har været mega fedt. Selvom jeg ikke er Randers-fan, så har det været mega fedt at høre. Men der var også mange gode spørgsmål om kosthold, som også var fokus. Så jeg synes, de var reflekterte og gode til at snakke for sig. Hvordan har det egentlig været at være en del af det her projekt Målet af Sundhed? Jamen, det har været rigtig fedt. Vi har kunnet lave noget lidt forskelligt, som vi ikke plejer at lave før. Og vi har for eksempel lavet sådan noget morgenmad i vores madkundskabstimer. Vi har haft nogle af deres personlige trænere, hvor vi lavede aktiviteter med dem udenfor. Okay, hvordan var det? Jeg synes, det var fedt. Altså, første gang, der lavede vi Cuba-test. Og anden gang, skulle vi lave sådan en leg. Sådan banke-banke-bøf-leg. Vi bruger kroppen, og der træner kroppen. Altså, god energi i forhold til sund og god mat. Og det synes jeg, jeg lægger mye tid sammen med søvn, så det er vigtigt, og hvis det er et budskab, vi Randers-spillere kan hjælpe og få ud til nogle skoler, så er det fantastisk, at vi kan det jo.